Water boys, velkommen til noget her på kanalen, som jeg ved kommer til at blive super kontroversielt, og det er derfor, jeg glæder mig til at lave det. Vi skal i dag, som I kan se på titlen, lave mit Team of the Year vote til Team of the Year 2021 i FIFA 22. Og som I kan se på skærmen, hvis jeg går ind her engang, så er vi inde på EA's hjemmeside. Der er en link til den nede i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at gå ind og sætte jeres eget Team of the Year. Så kan man nemlig indsende sit hold, sin stemme, og det kommer til at gøre i dag. Og lad os bare sige det sådan her, jeg vil godt sige det med det samme. Det kommer til at blive kontroversielt, det kommer til at, og der kommer til at være nogle af jer, der sidder og tænker, Kraus, du er en clown, hold nu kæft, enten så er du biased, eller du ser bare ikke nok fodbold, eller du er en fraud, eller whatever, og det er så fint, I er velkommen til at tænke det, igen, bare vi lige holder det en clean tone, okay? Så jeg kommer ikke til at sidde her og forvente, at det her det kommer til at blive sådan det ultimative, og jeg bare har fuldstændig ret. Det er bare mig, der sidder og vælger, og igen, det kan være, det bliver lidt biased nogle gange. Det kan godt være, at det objektivt set måske burde være en anden spiller. Sådan er det. Det er absolut vigtigste her, at jeg skal sidde og hygge mig lidt med det, og I kan få mine sådan tanker omkring det. Fordi jeg har set alle andre lave det på YouTube, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at lave mit egen. Så ja, skal vi ved at komme i gang. Vi starter selvfølgelig med The Goalkeeper. Og okay, der var faktisk ikke flere end dem. Okay, der er Oblak, der er Mendy, Martinez, Magnan, Ederson, Donnarumma og Courtois. Alle sammen super, super fine og værdige nomineringer, synes jeg selv. Jeg synes Oblak, som altid. Det er ret vildt at tænke på faktisk, at Neuer ikke er med her. Han plejer at være et go-to-valg. Men han er faktisk ikke nomineret. Oblak er selvfølgelig. Courtois tænker jeg også er en selvfølge, og det er Donnarumma, men de også. Martinez synes jeg er spændende. Magnan synes jeg er spændende. Ikke mindst på grund af det, han gjorde for Lille sidste år i ligaen. Vandt ligaen med dem, og fik så også den her transfer til Milan, hvor han erstattede Donnarumma. Og så har vi også Ederson, så tre Premier League keepers faktisk er nomineret her. Jeg synes i hvert fald personligt, jeg synes ikke, det skal være Ederson. Jeg synes ikke, det skal være Martinez. Jeg synes, den ligger meget tæt mellem Donnarumma og Mendy. Jeg synes klart, det var de to bedste. Jeg synes, Courtois er klart deroppe, og han har virkelig, virkelig imponeret det sidste år. Martinez synes jeg var fantastisk for Aston Villa. Men det er også fordi, jeg så ham, og der er også det der problemet, fordi så kan jeg sidde her og sige, jeg ved ikke med Oblak og Magnan, men det er fordi, jeg så dem ikke spille. Jeg har ikke set dem spille en eneste kamp i sidste år, så det er også det, der gør det svært. Så ja, prøv at høre, jeg er ikke fodboldekspert på noget som helst måde, men jeg kan lige godt sige sådan der, kald mig bias as fuck. Jeg går altså med Edouard Mendy, han er mit valg til målmandsposten. Det kunne godt have været Donnarumma, men jeg vælger så altså gå med Mendy. Champions League mester kommer ind og gør en kæmpe forskel for Chelsea. Legit sådan den største, en af de største grunde til, at vi gør det, som vi gør. Altså manden lukker 4 mål ind i hele Champions League-kampagnen. Igen, jeg ved godt, at gruppespillet tæller selvfølgelig ikke med, fordi det var kun fra, ja, det sidste år, hvor vi så spillede knockout-kampe, men selv der lukker 4 mål ind i hele gruppen, hele Champions League-turneringen generelt, og hold, var det ikke også noget, man satte en ny clean sheet-rekord, eller udlignede rekorden, og sådan en stil, fuldstændig insane. Jeg synes, han fortjener den, okay? Det er min personlige holdning, kald mig biased, I don't give shit, faktisk. Anyways, vi har de næste spillere her, som er forspillerne. Jesus Christ, der er mange, hold da kæft, der er mange valgt, okay. Ja, lad os da bare gå igennem. Hvem har vi først og fremmest? Vi har Alaba, Trent, Azpilicueta, Bonucci, Chiellini, Davies, Günther, Hakimi, Hernandez, Hummels, Jesus Navas, Jorge Cancelo, Jordi Alba, Simon Kjær, selvfølgelig, Koundé, Marquinhos, Reinildo. Okay, jeg har aldrig hørt om ham før. Fair play. Ja, så kan jeg nok afsløre, at han kommer ikke til at være på mit hold i hvert fald. Det er sorry to say. Vi har Romero, okay, spændende. Ruben Dias, Rüdiger, Shaw, Skriniar, Spinazzola, Trippier og Kyle Walker. Fucking hell, den er svær den her. Jeg synes, der er mange, vi hurtigt kan lukke ud. Jeg synes, Spinazzola er nem at lukke ud, fordi han har ikke spillet den her anden halvdel, altså anden halvdel af året. Han spillede ikke første halvdel af den her sæson, fordi han selvfølgelig blev skadet under EM, selvom han havde en fantastisk turnering, hvilket er virkelig, virkelig synd. Roma kunne virkelig godt bruge ham oven i købet også, så ja, sådan er det. Trippier synes jeg er lidt grineren. Det er sgu lidt grineren, han er nomineret, nu hvor han spiller i Newcastle. Så Newcastle har sgu en tier nominering. Let's go. Kyle Walker, Skriniar, kan vi også hurtigt sådan afskrive nogle af dem. Jeg synes i hvert fald, hvem skulle man da? Jeg har det sådan et eller andet sted. Jeg synes der skal være en italiensk spiller på, men så alligevel er der også sådan lidt, jamen, fordi så kan jeg godt smide Bonucci på for eksempel. Men er det bare fordi han havde et godt EM? Fordi let's be real, Juventus er ikke et godt år, så fortjener han virkelig at komme på bare fordi han lige havde et godt EM? Det er sådan lidt, det ved jeg sgu egentlig heller ikke om man gør. Jeg synes Hakimi er et godt shout. Jeg synes Trent er et godt shout, også selvom nogen måske mener første halvår, at den her, at 2020 var han ikke så god. Jeg synes egentlig, han gjorde det fint nok der. Anyways, Cancelo er et virkelig godt shout også. Jeg synes, den er svær faktisk.
Den er virkelig svær. Men det er vel lige før, jeg går med de to kedelige, som bare er Ruben Dias og Rüdiger. Det er lige før, jeg gør det sådan. Og jeg ved godt, at så bliver det måske meget Premier League heavy. Og det medtager jeg. Jeg synes, Marquinhos faktisk også godt kunne have kommet på. Men igen, ja, du kunne sidde her i en evighed jo og blive ved frem og tilbage. Jeg synes Rüdiger skal uden tvivl på. Han har været fantastisk både altså hele året var han igen også ligesom, men det er en stor grund til at vi klarede så godt som vi gjorde. Ruben Dias havde bare et godt år med City. Han blev kåret til årets spiller i Premier League. Jeg synes, det skulle have været Kane, men det er ikke, fordi jeg synes, det er ufortjent, at Ruben Dias vandt den, så jeg synes bare, de to er ret oplagte, men ja, igen, kald mig Premier League fanboy, det må jeg jo så indrømme, det er jeg også, så igen, som jeg siger, biased, det er det måske, men jeg synes også, Marquinhos kunne have været deroppe, jeg synes, Cancelo er rigtig, rigtig godt shout, jeg synes, Hakimi er et godt shout, altså jeg vil sige, det er lige før, den ligger mellem, at det bliver Trent og Cancelo, og det synes jeg er sådan på den ene side. Så er det jo det, jeg føler. Det er det, jeg har set. Men så bliver det også bare sådan en ren Premier League hernede. Det er sådan lidt... Det er også, jeg synes, det er kedeligt. Jeg vil ønske, jeg kunne give lidt mere. Men altså, problemet er også bare, at jeg har ikke set andre ligaer. Altså, hvad fanden kan jeg sidde her og sige? Igen, det eneste argument, jeg kan lave, det er sådan en som Bonucci. Eller måske endda Chiellini skulle på grund af det, der gjorde til EM. Men det, man kan så også bare være ærlig om, Juventus har jo heller ikke ligefrem performet på topniveau det sidste års tid. Og det er jo også bare det, der trækker lidt ned for dem. Desværre, jeg synes, Marquinhos dog er et skide godt bud at få ind. Men honestly, jeg har det også bare sådan lidt, jamen Marquinhos skal ikke ind over de her to her. Han skal ikke ind over Ruben Dias og Rüdiger. Efter min mening, det skal han ikke. Om så du siger, så kald mig idiot og siger, at det er nederen take. Det ved jeg ikke. Men det, han spiller i PSG, det trækker så meget ned. Fordi jeg er så fucking ligeglad. Altså med den klub og den liga. Sorry, og hvis der er nogle PSG-fans, så forgive me. Jeg hader jer ikke. Jeg kan bare ikke tage dem seriøst. Så det er sådan lidt, de skal ikke ind over de her to her. Og så har jeg det sådan, at jeg vil gerne have nogle backs ud på bakkerne. Jeg vil faktisk gerne have Trent ud på højre bakken. Jeg vil faktisk gerne have Joao Cancelo på venstre bakken, fordi det der giver mening. Og skal jeg være helt ærlig, jeg vil være meget overrasket, hvis jeg er den eneste, der har gjort det her. Det er lige før jeg faktisk siger, at jeg tror, at det her det er sådan 90% af alle andre stemmer, ser præcis sådan her ud. Så lev med det. Lev med det. Vi hopper i hvert fald videre til midtbanen her, hvor der også er en masse gode valgmænd. Okay, vi har først og fremmest, vi har Wirtz, Verratti, Son, som faktisk midtbanen, okay. Rice, Pedri, Müller, Mount, Modric, Marcos Llorente, Paqueta, Locatelli, Kostic, vi har Kimmich, Kanté, Jorginho, Goretzka, Foden, Fekir, Fabinho. Hvem har vi ellers? Dias, De Bruyne, Olmo, Casemiro, Bruno Fernandes, Bellingham og Barella. Okay, der er selvfølgelig nogen her, der overhovedet ikke kan på, som f.eks. Bellingham og Dias og Daniel Olmo, skal i hvert fald overhovedet ikke på, sådan nogen som dem Kostic for eksempel. Men så alligevel, så kigger du også på sådan en spiller som Paqueta. Jamen, altså det er jo ikke fordi, at jeg ikke siger, at han ikke skal på, men på den anden side, altså, så ser man også bare det, han har gjort for Olympique Lyon i det sidste år. Det har faktisk været virkelig godt. Så det er jo ikke fordi, at altså, nogen er måske sådan lidt, om han skal slet ikke på overhovedet, hvor fanden laver han overhovedet nomineret. Men på den anden side, han har gjort det decent jo. Men igen, jeg skal ikke lade, som jeg har siddet og set alle Lyons kampe, for det har jeg bare sådan overhovedet ikke i nærheden af. Så mit, det er lige før, at jeg ender med at gå med det kedelige. Jeg synes heller ikke, at Verratti overhovedet er i nærheden. Jeg synes, Rice fortjener et shout. Son har haft et fornuftigt år. Pedri har haft et skide godt år. Jeg synes, han fortjener klart et mention. Alt det, han har gjort, og alle de kampe, der har spillet, det er bare imponerende. Jeg synes, et eller andet sted, det fortjener. Igen, bare noget anerkendelse, hvis ikke, altså, som det mindste i hvert fald. Thomas Müller har faktisk også haft et godt år, men det har han bare altid. Thomas Müller, du ved bare, hvad du får med ham. Han er altid en dygtig spiller. Mason Mount skal i hvert fald ikke på. Bare roligt, jeg kommer ikke til at smide ham på. Jeg kommer ikke til at sidde og være bias og smide ham på. Bare roligt. Hvem har vi så ellers? Altså sådan realistisk set, så er det vel, at vi nok er ude i. Jeg synes, Barella er et godt shout. Bruno Fernandes, hvis vi kun tager den første halvdel af året, den anden halvdel af året i starten af den her sæson her, hvor Ronaldo kommer til, har Bruno, og det vil selv United-fans give mig fuldstændig ret, der han har virkelig, virkelig ikke været god, Bruno Fernandes. Så jeg kan ikke rigtig smide ham på. Jeg synes også, De Bruyne har været lidt op og ned det sidste halvårs tid. I don't know. Men han havde, altså igen, du kan ikke afskrive De Bruyne fuldstændig. Det kan du bare aldrig. Jeg synes, Casemiro har haft et godt år som altid. Fabinho har været decent.
Foden har kommet rigtig godt frem, og så har du selvfølgelig de her to, altså Jorginho og Kanté, I mean, det er bare så oplagt. Problemet er bare, jeg kan helt ærligt ikke smide hverken Jorginho, jo måske Jorginho, jeg kan ikke smide Kanté på, det kan jeg ikke, fordi jeg synes ikke, at det har været consistent nok. Det har ikke været consistent nok for Kanté, han har været alt for meget ude med skader og sådan noget der. Når han har spillet, så har han været insane, men der har været for meget ude og for meget svingende, og nogle gange sådan ikke helt nok performance og sådan noget der. Så jeg kan faktisk ikke smide ham på, men en jeg kommer til at smide på, og så må I komme efter mig alt det I vil, han skal på, sorry to say, det er Jorginho. Det skal han, bøjer. Champions League, EM-binder. Og så kan man sige, at det er jo bare fordi det er individuelle, det er en individuel pris og sådan noget. Ja, hold kæft. Han har haft det godt over, mand, okay? Selv hvis du sammen spiller, så ved du, hvor vigtig han er for Chelsea, for vores spil. Det er bare et faktum. Det er bare et faktum. Jeg siger ikke, at han er verdens bedste. Jeg siger ikke, at han er i nærheden af verdens bedste fodboldspiller. Jeg synes heller ikke, han havde fortjent at vinde prisen, som, altså Ballon d'Or-prisen overhovedet. Men jeg synes også, der er lidt for meget hate på ham også. Altså, der er dem her, der overhyper ham. Der er dem her, der fuldstændig hater ham alt for meget. Jeg er sådan i midten. Jeg synes, han er en dygtig spiller. Han er god. That's it. Hvem synes du ellers er på? Det er lige før, jeg synes, at Kimmich fortjener en plads. Det synes jeg virkelig. Det er hellere end Kanté. Igen, jeg skal ikke lade som, at jeg sidder og ser alle Bayerns kampe, men hver eneste gang, jeg ser Bayerns spil, så er Kimmich fucking insane. Han er latterligt god, Kimmich. Han imponerer mig så meget. Jeg ved du hvad? Prøv at høre. Jeg kommer til at smide ham på. Sorry to say. Og hvem bliver den sidste så? Bare for... Oh shit, Jesus Christ. Jeg slår sig mikrofon. I'm so sorry. Det er lige før... Skulle man være kontroversiel. Altså, der er mange her, jeg kan afskrive. Jeg synes, Pedri... Hvis der er nogen, jeg skal give et shout, inden jeg siger, hvem jeg smider på. Jeg synes, Pedri fortjener 100% et shout. Han har været virkelig, virkelig god i år. Jeg synes, Declan Rice også fortjener et shout. Også virkelig, virkelig god i 2021. Jeg synes, de to helt klart. Jeg synes, Müller... ikke så højt som de her to her, men jeg synes stadig, han fortjener et shout. Mason Mount... måske lidt. Jeg synes, Modric har været decent. Han carry, det er faktisk vildt, han i den alder carrier stadig Real Madrid's midtbane, fuldstændig vanvittigt. Paqueta har jeg selvfølgelig været inde på lidt. Locatelli, synes jeg, var rigtig dygtig til EM også. Jeg ved ikke, hvordan han har klaret sig for Juve, eller det har jeg simpelthen ikke fulgt nok med i. Jeg synes, Kanté selvfølgelig, han skal stadigvæk nævnes. Jeg synes, Foden har haft et fint år. Fabinho okay. De Bruyne måske lidt. Casemiro, rigtig, rigtig dygtig også. Bruno Fernandes, på grund af hans første halve år, men prøv at høre. Den der ender med at gå med. Sorry to say, det bliver Barella. Det bliver Barella på den tredje midtbaneplads. Og jeg gør det af nogle forskellige årsager. Mest af alt bare for at mixe det lidt op. Men prøv lige at høre, Barella til EM. Fucking insane. Vinder, hvad hedder det, ligaen med Inter. Hvor han også spillede en enorm stor rolle. Og har bare fortsat med at være consistently god. Ja, prøv at høre, jeg smider den på. Så er det altså gjort. Så det er altså, det er en meget mixed midtbane. Så får vi også lidt ind fra CA, vi får lidt ind fra Bundesligaen. Jeg ved ikke, om det er fucking on-trade. Jeg er sådan set pisse ligeglad. Jeg synes, det kunne være sjovt. Så vi har til aller sidst, vi har angriberne. Og lad os bare komme igennem, for jeg tænker, den er nemmere. Jeg synes, den her er nemmere end så mange andre i hvert fald at sætte. Og jeg tror, det er fordi, jeg kommer til at ende med at sætte det præcis samme hold, som alle andre gør, i hvert fald i angrebet. Så vi har Vlahovic, vi har Tadic, Suarez, Salah, Payet, Oyarzabal, Neymar, Messi, Mbappé, oh shit, Martinez, Lukaku, fuck Lukaku, okay, så slap dig i det joke. Vi har Lewandowski, vi har Harry Kane, Insigne, Immobile, Erling Haaland, Grealish, Moreno, David, Cristiano Ronaldo, Chiesa, Karim Benzema, hvem skulle vi have på her egentlig? Fordi, det skal ikke være Vlahovic, det skal ikke være Tadic, det skal ikke være Suarez, Payet, Oyarzabal. Jeg synes ikke Neymar Junior skal på, jeg synes ikke han skal på. Det synes jeg simpelthen heller ikke. Messi er måske lidt kontroversiel, men I mean, det tager vi, det kommer vi til. Mbappé, måske et shout. Martinez har været rigtig, rigtig god, og det har Lukaku også i første halvdel af året. Det er også derfor, han skal heller ikke på, fordi her i sin første halvdel af sæsonen for Chelsea har det ikke været så godt. Vi har Harry Kane, synes jeg virkelig, virkelig, virkelig fortjener et shout. Men igen, han har også bare heller ikke været god nok i anden halvdel af 2021. Insigne, I don't know. Immobile synes jeg ikke skal være på. Jeg synes Haaland måske. Jeg synes i hvert fald ikke Grealish skal på. Jeg synes Jadomino heller ikke skal på. David kan jeg ikke udtale mig om. Jeg har ikke set en eneste kamp for Lille, så sorry. Ronaldo, nej, det skal han faktisk heller ikke. Det synes jeg ikke. Chiesa synes jeg virkelig fortjener et shout, fordi oh my days, den mand er insane. Også den ene kamp, vi spiller mod Juventus i Champions League, hvor vi taber 1-0, der hvor vi spiller i Torino.
der er Chiesa sådan det eneste lyspunkt på hele det Juventus-hold. Altså, de var fucking pivlende, også når de vinder 1-0. Men det er Chiesa masterclass. Han var fandme dygtig i den kamp, der Karim Benzema, prøv at høre. Han skal på, og det kan slet ikke være, det kan slet ikke være til diskussion. Det kan det, på absolut ingen måde, og det kan, sorry to say, det kan Lewandowski heller ikke. Jeg synes, de to 100% skal på det her hold her. Og så er problemet, hvem skal så være den sidste? Fordi jeg synes ikke, det skal være Chiesa, jeg synes ikke, det skal være CR7. Ikke nogen af dem her, jeg kører musen over nu her, overhovedet ikke på nogen som helst måde. Jeg synes, de to, jeg ender op med at have, det er Messi, og det er Mohamed Salah. Straight up, de to. Og spørgsmålet er, hvem man går med her. skulle man være kontroversiel her? Kan vi høre, jeg har lige siddet og stirret på det her hold i sådan 3-4 minutter, og jeg er fandme blevet i tvivl nu. Jeg er fandme blevet i tvivl. Fordi jeg har det sådan lidt. For mig set er der to spillere, den her står imellem. Det er Messi, og det er Salah. Men så har jeg det faktisk sådan lidt. Jeg synes begge to skal på. Jeg synes begge to skal på, og jeg vil dog sige, jeg synes Messi, han har ikke levet op til forventningerne i PSG. Hvilket er vildt at tænke på, fordi hvordan kan man ikke? Det er sådan, altså han kommer til et hold, der er længt og bedre end samtlige andre hold i ligaen. Og det har været sådan, det har været meget svingende. På den anden side, så var han jo et monster for Barcelona i første halvdel af det her år, sidste halvdel af sidste sæson. Og ikke nok med det. Han vandt Copa America, hvor han blev turneringsspiller. Det trækker så meget op. Det skal trække så meget op. Og så er det sådan lidt, jamen Mohamed Salah har bare været god hele året. Han har været insane. For han skal vel også på, right? Men så skal jeg af med enten Benz og Lewandowski. Og det kommer ikke til at være Lewandowski. Så vi står tilbage med, at jeg skal af med Benz. Og det kan jeg bare. Fuck, mand. Det er lige for at stille op i en 4-2-4, bare så jeg kunne få alle fire med. Jeg synes, den er så svær. Jeg synes, man har været fucking vanvittig. Men det har Salah og Messi bare, så de har måske været endnu bedre end da. Den er svær. Men er det ikke det, vi gør? Fjerner Benz. Smider Messi på. Smider Salah på. Er det det, vi gør? Fuck. Ved du hvad, det værste er, jeg tror, det er sådan her, alle har gjort. Jeg tror, det er straight up alle, der har sat deres CFC, har sat Salah, Levan og Messi op foran. Men jeg har det bare sådan, jeg vil så gerne have Benz på. Og jeg var så tæt på at tage ham over Messi, men det kan jeg ikke. Det kan jeg faktisk ikke. Så er jeg lige med, hvor dårligt andet halvår Messi har haft. Hans første halvår var så godt, at jeg synes, han fortjener en plads. Men puha. Også fordi jeg har brugt argumentet med mange af de andre spillere, at enten så deres andet halve år eller første halvår ikke var godt nok, så derfor skulle de ikke på. Men med Messi, det er bare en anden snak. Det er en anden snak. Det er Messi, trods alt. Så fuck, det var svært. Det var faktisk vand, jeg regnede med. Men jeg tror, det er mit hold. Vi sender det ind. Submit vote. Let's go. Som I kan se, så har jeg selvfølgelig gemt det på computeren her engang. Det er mit endelige team of the year. Vi har Mandy på kassen. Trent, Ruben Dias, Rüdiger og Jorge Cancelo nede i forsvaret. Vi har Jorginho på midtbanen sammen med Kimmich og Barella. Kontroversielt meget. Og op foran har vi altså Salah, Lewandowski og The Man Himself, Lionel Messi. Så ja, det holder mine damer her. Lad mig høre, hvad I synes om det i kommentarfeltet. Jeg ved godt igen. Kontroversielt måske, ja. Er der nogen af jer, der tænker, at jeg er en fucking klon og ikke har noget som helst forstand på fodbold for at sætte det her hold her? Ja, det er der helt sikkert nogen af jer, der tænker. Og det er helt fint. Og I har alt muligt ret til at være uenige. Og I må meget gerne skrive, hvad I er uenige med i kommentarfeltet. Igen, bare lum mig en ting. Lad nu være med at være en kont omkring. Lad mig være sådan lidt. Kraus, du fatter ingenting. Du er en fucking spasser. Sagt nu af. Hvis du er uenig, så lad mig høre bare for. På en ordentlig måde. Fordi så kan det måske være en dag, du kan overbevise mig, eller jeg kan give dig ret, eller whatever. Who the fuck knows. Anyways, det er mit hold, mine damer og herrer. Jeg har set det selvfølgelig. Andet er der altså ikke at sige. End selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I tog med jer sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.